Danny Philipsen, han er 26 år gammel. Han har en gæld på over 100.000 kroner, som han ikke aner, hvordan han skal komme af med, eller ret fortalt, hvordan den er opstået heller. Og han er bare en af de mange danske unge, som ender i en dyb gæld, fordi at man fra starten ikke har styr på økonomien. Lige nu anslås det, at 33.000 studerende står til at få skattesmæk næste år, ligesom hver fjerde unge dansker har overtræk hver eneste måned. Godmorgen og velkommen, Danny Philipsen. Ja. Og godmorgen og velkommen, Lone Eriksen, fordi vi har jo taget dig med. Nu skal vi ikke bare tale om Danny. Du er personlig økonomisk rådgiver, og du er netop typen, der kan se på nogle af de sager, som for eksempel Danny står i her. Ja. Men lad os lige begynde, Danny. Hvad er det for nogle fine breve, du har med her? Jeg har ikke rigtig overskud over, hvad det er. Altså, det er alt fra inkassoer til ubetalte regninger og advokatbreve. Det er bare, hvad jeg har fået i det, jeg kunne finde derhjemme. Og du får det ind og lukker det her væk. Og lad os bare lige starte med at få et overblik, Lone. Hvordan ser Dannys økonomi ud? Jamen, på gældssiden kan man sige, der ser den jo ret katastrofalt ud for Danny, fordi jeg regner ud i går, efter jeg havde besøgt Danny, at han skylder faktisk cirka 114.000. 114.000 har vi her, efter vi har lagt en masse ting sammen. Der er noget kassekredit, noget andre forskellige lån, og så hvad der ellers er blevet brugt hernede af. Meget med film, magasiner og homecenter, som Danny har fortalt mig, også noget med film. Og det, der slog mig, det var de her renter herude. Er det en ting af kassekreditten, men her er vi oppe på 20% for et leaselån og 16,6% for Nordea Finans. Hvorfor har de sådan nogle overrenter, som det ser ud til? De har sådan set ikke overrenter, men grunden til, at vi kommer op i de der høje procentsatser, det er jo, at det der gæld, som Danny han har, det er sendt til en kasso. Altså det er simpelthen sendt videre til en advokat, fordi Danny han ikke har overholdt sin aftale med dels med Nordea Finans og dels med leasing. Og det vil sige, at lige så snart det kommer til advokaten, så dels stiger renten, men der løber også rigtig mange gebyrer på. Og I kan jo se, at Danny har startet med at låne 41.000 i Nordea Finans i 2007, og i dag skylder han 61.819. Så de penge er ikke brugt? Det er rent tilskrivning af renter? Det er rent tilskrivning af renter. Og hvis det er, at Danny ikke begynder at betale af på sin gæld, så vil Nordea Finans gælden, den vil øges med over 10.000 kroner om året. Danny, du bor hjemme, og så får du kontanthjælp, så det er omkring 6.000-9.000 kroner om måneden. Du skal ikke betale noget for at bo hjemme. Ikke noget i hvert fald. Hvad bruger du de penge på? Det ved jeg ikke. Ligesom mange andre unge derude også måske ikke ved, hvad de bruger deres penge på. Der står film og magasiner og sådan nogle ting her. Er det tøj? Er det smykker, går jeg ikke ud fra? Nej, dog ikke smykker. Altså det er sådan noget som byture, middag, altså spise ude, og hvis man går i Fona på Strøget og går amok i deres øverste etage med film, men der kan jeg altså gå ind i timevis og bare bruge de penge, jeg ikke har. Hvordan føler du selv, når du ser på de her, du hører fra Lone, jamen det er sådan her, det foregår, og det er de her penge, du skal af med? Det er jo ikke særlig godt for mig. Altså, fordi jeg vil jo gerne være sådan en, der er sådan finansielt sådan på toppen, men det kan jeg ikke være, når jeg har det her forbrug, som jeg har, og den gæld, som jeg også har. Kan du se vejen ud? Nej, det kan jeg ikke. Jeg har prøvet rigtig mange gange, men det er som om, at det bare går hurtigt ned i det der hul der. Det der store sorte hul der. Så. Og det er jo også nogle gange svært netop, når man får alene i renter, får 20.000 ekstra på et lån, som ikke er penge, som Danny har nyt godt af, trods alt. Hvor lang tid vil det tage for Danny at skulle komme ud af det her? Jamen altså, man kan sige, generelt set, så vil det, hvis han betaler 2.000 om måneden, så vil det tage 6-7 år, inden han er ude af det her. Medmindre man kan lave en aftale med dem, han skylder penge. For man kan sige, at nogle af de, han skylder penge, de har jo indrapporteret ham til RKI. Og der kan man nogle gange lave en aftale med dem, hvis man kommer med en pose penge og siger, hvis I får de her penge, så kan jeg så få nedslag i min gæld. Men ellers kan man sige, skal man afvikle sådan helt præcis, som det står der, så vil det tage 6-7 år med 2.000 om måneden. 6-7 år med 2.000 om måneden, og der forudsætter vi jo så, det er den indkomst, som du har nu, de 6-9.000, som er kontanthjælp. Men du vil jo også gerne have et arbejde, og den går jo ud fra. Hvordan påvirker det her din situation, at du ved, at du står i et økonomisk råd? Det påvirker den ikke særlig godt, fordi hvis jeg står i det økonomiske råd, og jeg siger, jeg vil gerne have kørekort, jeg vil godt have en lejlighed ud at rejse og se verden og sådan noget. Det kan jeg ikke, fordi jeg har den der gæld. Så skal jeg først til at betale af på gælden, før jeg kan sådan spare op til rejse og tage ud og rejse og se verden også. Noget af den her gæld, du har nu, skal jeg lige sige, et 0 på din konto. Du har et Visa elektronkort, så du kan ikke trække over det du har, trods alt. Men du bruger dine penge for hurtigt, og det er altså fra tidligere, at før du fik det her Visa elektron, så brugte du for mange penge, end det du havde. Hvordan er dit indtryk i forhold til dine venner, jævnaldrende venner? Er det normalt, eller kan du genkende det her billede af, at andre unge altså også lukker øjnene, når de her breve kommer ind ad døren? Altså, jeg kan ikke svare for mine egne venner, fordi jeg ved, at nogle af mine kammerater også, de er sådan, jamen, jeg har stadig penge til resten af måneden der, ikke? Okay. Jeg tror mest af alt, de andre unge. Fordi det er ikke dine egne venner, er ikke sådan en situation. Hvordan? Nej, det er det ikke. Det får mig til at føle sådan lidt, har jeg fejlet på en måde? Fejlet på noget, ikke? Det er ikke særlig godt. Jeg er ikke særlig stolt af det.
Og det vil sige, altså 6-7 år, vi ser på nu, Lone Eriksen, hvis vi ser på lige præcis Dannys tilfælde. Der er mange unge, der er i den her situation. Er der en eller to hovedpunkter, de skal holde sig til? Jamen, altså først og fremmest, så skal de have noget struktur på deres liv, og i det her tilfælde jo på deres økonomi. Fordi det handler jo simpelthen om, at tingene bare flyder ud mellem hænderne på dem. Så det at få noget struktur, og ligesom have en aftale at sige, jamen hver gang jeg får penge ind på min konto, så bliver det hævet et beløb til dem, jeg skylder pengene. For det kan jeg jo se med Danny, han har en aftale med en humanitær organisation, og det bliver hævet helt automatisk. Det får han betalt. Men i det øjeblik, han selv skal betale pengene, så glider det for ham. Så lykkes det ikke. Og dermed er tiden gået. Ja. Men tusind tak, fordi I kom, Lone Eriksen og Danny Fieldsen. Tak for det. Og vi er tilbage efter nyhederne, hvor vi blandt andet kan se på rockerretssagen, der begynder i dag. På gensyn.